Kunstcentret Silkeborg Bad. Jeg hedder Iben From, og jeg er direktør her på stedet. Og det har været et kunstcenter i 12 år. Og i sommer her har vi 4 forskellige udstillinger. Blandt andet en udstilling med Kurt Hegaard Jacobsen. Jeg står her med hans bog i hånden. Og en udstilling med kunstneren Frode Steinicke. De har begge 2 lokale relationer, og det har vi valgt at sætte lidt fokus på denne her sommer. Et andet perspektiv hedder udstillingen med Kurt Hegaard Jacobsen. Han er født i 1940 og er dermed blevet 70 år i år her 2010. Og udstillingen peger både frem og tilbage i hans værkproduktion. Den hedder Et andet perspektiv, fordi her lægger vi frem, hvad Kurt Hegaard har beskæftiget sig med som maler, mens rigtig mange mennesker kender ham faktisk som jazzmusiker, og han har været med til at stifte Bourbon Street Jazz Band og været, hvad kan man sige, i det offentlige rum i mange, mange år i den side af kulturlivet. Men udstillingen her, den handler udelukkende om hans maleri, og jeg vil prøve at give jer et indblik i, hvad det er for en tradition, Kurt Hegaard Jacobsen forholder sig til med sin malerkunst. Han voksede op i Herning, og der kom han som ganske ung dreng til at gå til maleundervisning. Han blev opmuntret af sin familie, og ikke forhindret, som rigtig mange glemmer egentlig at tegne og male, når de sådan kommer ind i puberteten. Men for Kurt Hegaard Jacobsen, der var det anderledes. Han fik lov at gå på malerskole, og der mødte han den danske modernisme, kan man sige. Han fik en rigtig god lærer i Knud Laursen, og han gav ham indblik i de basale teknikker og kompositionsprincipper i maleriet, men ikke mindst indblik i den nye modernistiske danske kunsttradition og det udtryk, som ligger der. Det er Harald Giersing, det er Lundstrøm, det er Veje og Rude og alle de kunstnere, som tog udgangspunkt i farven, men aldrig rigtig forlod motivet, men forholdt sig frit til motivet. Vi ser nogle af de billeder, som hænger her. Det er nogle af Kurt Hegaards tidlige portrætter af, ja, det er familiemedlemmer, men man kan se, at Kurt Hegaard er først og fremmest interesseret i det almene. Ikke så meget i portrætligheden med den enkelte person, men mere i kvinden, figuren i det rum, som nu det her maleri forestiller. Det er et udsnit. Tag det ene her. Det er et udsnit. Vi ser ikke hele figuren, der er skåret af ved benene, og hele billedets flade, hele billedets rum er udnyttet til det yderste. Det er ret karakteristisk for Kurt Hegaard, at han på den måde går ind i detaljen, kan man sige. Han går tæt på og ønsker at skabe en nærhed i forhold til mennesket på den måde. Der bliver en nærhed mellem den portrætterede og den betragter, som ser på maleriet. Han er også fra starten meget bevidst om farvevalg og hvad det betyder at begrænse sig. Man kan se de 2 billeder, som her er hængt ved siden af hinanden. Der er et blåt billede, et overordnet blåt og lidt mørkt billede. Og så hænger der ved siden af et billede, som er overordnet gult i farverne. Og han holder sig meget trofast, kan man sige, til en begrænset farveskala. Og det giver faktisk et stærkt udtryk. Det er den kvittering, han får igen for at beherske sine virkemidler, kan man sige. Fordi virkemidlerne i maleriet er uendelige, men det er jo begrænsningens kunst, der gør, at man får et fint udtryk frem. Kurt Hegaard Jacobsen, han fortsætter den her, kan man sige, skoling og sørger for selv at blive skolet videre i den modernistiske tradition. Da han som ung mand flytter til Silkeborg, der begynder han forholdsvis hurtigt at gå på aftenkursus på Kunstakademiet i Aarhus, og der fortsætter han med at lære sig de basale ting inden for malerkunsten. Vi kan lige prøve at gå omkring hjørnet her, så kan man se et modelstudie, som er typisk for den periode. Det er starten af 1960'erne. Modelstudiet her er måske ikke i sig selv noget særligt, men det er mere et udtryk for den skoling, som alle de studerende på Kunstakademiet i Aarhus de fik i den periode. Og derfor er det også skægt at tage værket med i en udstilling som det her. Det er et ganske gedigent maleri, som viser, at Kurt Hegaard har ønsket at lære sig de her ting, og fint kan kunne lave et værk som det der. I udstillingen der har vi det aller tidligste billede, Kurt Hegaard malede, og det er jo lidt et kuriosum, at det eksisterer endnu. Det blev malet, da han var kun
kun 11 år, og det skal I se her. Det lille billede, som hænger her, det er Kurt Hegaard Jacobsens allerførste oliemaleri. Det er malet, mens han boede i Herning, voksede op der. Det er et motiv fra en af Hernings parker, Søndre Anlæg. Og der er et lille hus inde i anlægget, som han har fået fint med. Man kan se, at det er et traditionelt landskabsformat. Det er lidt bredere, end det er højt. Og det er det oplagte format at bruge, når man vil male et lille panorama, kan man sige. Og Kurt Hegaard Jacobsen har her kastet sig over de mange forskellige grønne og gullige farver, som findes i sådan en park, der er sprunget fint ud. Jeg synes, det er et meget fint lille billede, malet af en 11-årig maleraspirant i Herning. Og det er jo fantastisk, at billedet stadigvæk eksisterer. Jeg fortalte før om, at det er en evne at kunne beherske sig og begrænse brugen af farvepaletten. Her er et andet eksempel på det, hvor Kurt Hegaard Jacobsen søger det almene udtryk, et stemningsudtryk i portrættet af denne her musiker. Selvfølgelig har han kendt modellen, men for den, der betragter billedet, er det ikke blevet afgørende med en genkendelighed i forhold til den faktisk malede person, men mere hele den stemning, hele det rum, som maleren her sætter op omkring sin figur. Det er holdt i forholdsvis mørke farver. Det giver en vis koncentration, når man betragter billedet, og øjnene søger hen til, hvor det er lysest, og det er omkring instrumentet og selve figurens forhold til sit instrument. Og der har han skabt en intensitet i det her billede. Som i de andre tidlige portrætter har han også udnyttet sit format fuldt ud og lavet nogle beskæringer. Det er sådan set, at fødderne er ikke med her. Det er ikke det, der er afgørende. Det er det rum, den intimitet, som er opstået her mellem figur og instrument. Et billede af en musiker. Det samme er lidt gældende i billedet her ved siden af, hvor han har portrætteret en håndværker, som han udmærket selv kender, men han giver ikke sit billede navnet på den portrætterede figur. Han kalder det en håndværker, fordi det igen er det almene, som interesserer ham. Her kan man også se, hvordan han afskærer billedet ganske stramt ind mod sin figur, og han holder sig til en begrænset farvepalet, som tjener billedets ærne, kan man sige, og er med til at sætte en stemning i billedet. Jeg tænker, at vores maler her er meget bevidst om, hvilke stemninger forskellige farver indgyder den, som ser på billedet. Sidst på denne her væg hænger et lille billede af en liggende model. Også her lidt utraditionelt. Nu så vi lige før håndværkeren. Det er meget, meget høje format, et mere traditionelt portrætformat. Og her er så valgt et utraditionelt format til at portrættere et menneske. Det er et landskabsformat traditionelt, og her er figuren så blevet ligesom anbragt liggende. Vedkommende har måske siddet og hvilet sig, og vores maler har fundet inspiration i den figur til at lave det her billede. Og det er jo næsten et gråtonemaleri. Der er næsten ingen farver i det her billede, og alligevel er der et billede. Her viser vores maler, hvad han kan med at beherske sine virkemidler. I den anden side af rummet er der et meget stort billede fra hans tid i Silkeborg. Et rigtig spændende billede, som fortæller meget om Kurt Hegaards forhold til det offentlige rum, til at hente inspiration til motiver i menneskets liv i det offentlige rum, kan man sige. Billedet her, det hedder Til lotterispil, og man ser en række figurer, der står og venter på bussen eller på vej ind i bussen. Det er ikke nogle bestemte mennesker her, der skal til lotterispil. Det er mere ideen om en gruppe ventende mennesker, eller en gruppe mennesker, som er på vej et sted hen. Og det er også, hvis I prøver at lægge mærke til den i billedet, så er det en figurtype, som måske er lidt ældre end det tidspunkt, hvor billedet er malet. Kurt Hegaard Jacobsen, han leder efter forbilleder, kan man sige. Han leder efter gode eksempler på, hvordan en figur kan se ud. Og det gør han ikke kun i den sete fysiske virkelighed nede på torvet eller ved busstoppestationen, men det gør han også i blade og magasiner og sådan nogle steder. Og det er medvirkende til, at nogle af hans figurer af og til kan fremstå som mere historiske i deres påklædning og fremtoning, end man oplever dem ude i byens rum.
Man kan også prøve at lægge mærke til i det her billede, som er et ganske stort billede, nu er det 1 meter højt og 1,40 meter i bredden, at han arbejder med en komposition, hvor han ligesom har skabt et scenisk rum. Det er ikke særlig dybt, det her rum. Der er ikke en stor illusionistisk dybde, men der er mere sådan en scene, hvor han præsenterer det her folkeliv. Scenens dybde afgrænses af bussens facade, eller side, kan man sige. Og så har man de her figurer i forgrunden mellem bussen og den, som betragter billedet, kan man sige. Den unge Kurt Hegaard kom i lære i sin tid som reklametegner, og jeg tror, han har fået tegningens håndelag ind ganske tidligt og opnået en stor sikkerhed på det område. Tegningerne, vi har hængende her, de er godt nok meget senere, men dækker en aktivitet, kan man sige, over en 15-årig periode. Og alle de her tegninger, de er udført på rejser i udlandet, hvor det er nemt, kan man sige, fordi den ikke er så stor, at have skitsebogen ved hånden, og så gøre sig nogle notater om de steder, man oplever. Man kan se, at selvom tegningerne er udført over 15 år, ja, så har de egentlig et meget fælles udtryk. Der er sådan en håndskrift, der går igen i alle tegningerne. En sikkerhed og en lethed i de her tegninger, som Kurt Hegaard udfolder. Man kan prøve at se, hvordan han arbejder med dynamikken mellem det mørkeste og det lyseste i sine tegninger. Når han vil have det mørkere, ja, så er der nogle tættere skraveringer, og når han vil have det lysere, ja, så kan man sige, så fader tegningen egentlig ud, at han undlader at afslutte det element, som det musiviske element i tegningen. Og det er jo sådan nogle greb, som han har fået trænet ganske tidligt i sin karriere inden for det at lave billeder, og som han anvender både i de her tegninger, men også i nogle af sine malerier. Når han skaber et maleri, så ligger der jo en form for tegning bag, som er med til at styre kompositionen. Kurt Hegaard, han blev nu ikke udlært som reklametegner, fordi han kom i stedet et stykke ind i det, så skiftede han på grund af virksomheden, der skete nogle ting der, så kom han i stedet for i lære som typograf og blev uddannet på det felt. Og det var egentlig også det, som i sin tid bragte ham til Silkeborg, hvor han fik job på Midtjyllands Avis. Og så arbejdede han der i mange år som typograf, men undervejs så fik han også forskellige andre opgaver, også som tegner på avisen, og det var han rigtig glad for. En af de motivkredse, som virkelig optager maleren her, det er byens rum. Det inspirerer ham rigtig meget til mange motiver, og det har det egentlig gjort lige siden han startede i Silkeborg. Jeg er sikker på, at han stadigvæk vil skabe billeder, som har det motiviske udgangspunkt. Og man kan se 2 værker her, hvor det er ligesom byens gadefacader, som optager ham. Han har skabt lidt spænding i de her lange formater ved at lade os kigge lidt med på skrå, kan man sige. Vi ser ikke direkte ind mod en frontalt placeret facade, men der er ligesom en lille skrå bevægelse, som gør, at der bliver en dybde i rummet her. Selvom bygningerne står og spærrer, så bliver der en dybde sådan ud til højre og ud til venstre i de 2 billeder her. Jeg fortalte lidt tidligere om det med modellerne og den kunstneriske inspiration, billedkilderne til de forskellige elementer i hans malerier. De kan nogle gange være hentet fra andre steder.